Yo, what up, det er Dattersnef 97 her, Pami her. Mike her. Vi skal reagere til en ny sens. Det er ham der, som før hed Abbas, AWB og Black og Tory Lanez single. Yes. Og de har simpelthen fået Tory Lanez med på en single. Så bliver man jo straks sindssygt nysgerrig. Jeg ved, han har lagt 1000 Instagram stories op i løbet af ugen, ja. og der stod bare snart. Man fik ikke nogen dato. Nej. Så jeg tror, alle har ventet, og jeg har glædet mig helt vildt meget personligt. Hvad har du forventninger til den sang her? Altså, jeg tror, den bliver god, og jeg håber virkelig, at de har givet Tory Lanez en kæde. Ja. Forhåbentlig. Ja, 100%. Forventer en god vibe, så ja. Det er det. Jeg er også bare nysgerrig. Skal vi ikke bare smække den på med det samme? Det tænker jeg. Sins, Black og Tory Lanez. Og Black, det har man som lavet ned med det, hvis der er nogen af jer, som ikke lige ved, hvem Black er. Hvad siger du til introen? Det var fedt, det var som jeg ville have det jo. Tory punk-fedet. Ja, jeg synes det var rigtig godt. Jeg synes også det lød rigtig, rigtig dejligt. Det der DJ Mustard, Ty Beat der og Tory Lanez. De første halve sekund, så tænker jeg, er det Ty Dolla Sign? Ja, ej, okay, jeg vil ikke sige det, fordi at ja, nu var det en sinds Black Tory sign, vi skulle til at lave med. Så lige da den startede, så skulle jeg til at sige, det kunne være Ty Dolla Sign. Ja, ja, ja. Svæver. Jeg spoler lige tilbage, og så kan vi nemlig nå at høre sinds intro. Ja. Du ved selv, jeg den bedste. Så prøv, du tænker ikke på den næste. Træk sværk og ikke selv de ældste. Hold det under med mig. Vær med ærlig hver gang jeg spørger. Skal du klare, hvis det kun er med mig? Jeg kalder mig Habibi, der man ikke om at skøre. Jeg kan se, det tager form for mig. Det er stillhed fra stammen på mig. Jeg har længe vildt for dig. Se dig, når jeg vågner. Jeg vil sove med dig. Jeg vil sove med dig, ikke på dig. Sagde det? Mm. Dope, den fangede ikke engang. Fedt. Det var det der sidste, jeg sagde inden. Okay, okay. Kommer til omkvædet igen. Dope, ja. Nå, jeg sørger lige for at spole den tilbage, så vi hører omkvædet. Så vi hopper rigtigt ind, ja, præcis. Nå, det lød sgu da godt. Sins med en masse autotune. Synes faktisk, det lød rigtig fint. Jeg kan godt lide den sang her indtil videre. Ja. Omkvædet kommer igen. Det glæder vi os. Det er jeg glad til, ja. Præcis. Hvem har lavet beatet? Der er ikke noget info på Spotify omkring produceren. Hvem har lavet den? Et eller andet beat, man har fundet på YouTube? Eller er det Balken, der har lagt et eller andet ild? Eller hvem har lagt det her? I don't know. Shit, man. Måske er der nogen af jer derude, der ved det. Det lyder rigtig, rigtig godt, synes jeg. Det var egentlig bare derfor, jeg sådan... Hvem fanden har du egentlig lavet det? Ej, det lyder fandme fint, synes jeg. Jeg kan også godt lide det. Lille bitte rewind igen. Det er sjovt. Du er en pæn pige, men jeg er picky. Du er ikke bare en pige, jeg vil stikke. Jeg synes det er fedt, fordi at det er det her med at sige noget to gange. Det lyder fuldstændig ens, men det har to forskellige værdier. Ja. Hvad nummer to ting var, det må I selv lige finde ud af, det siger sig selv. Sjovt. Sjov måde at starte med os på egentlig. Det kan jeg godt lide. Ja. Jeg laver den lige igen, rewind for tusind gange, og så hører vi vers ordentligt. Pige, men jeg er piggy, men du er ikke bare en, jeg vil stikke. Du er en kop, men det er lidt i. Men blok, jeg kunne fylde op til, du er lidt i. Jeg føler din vibe, når vi stikker. Så gør han det igen? Ja, lige bagefter. Der er en kop, men der er lidt i. Blok, han kunne fylde op, så er du lidt i.
Det er faktisk fedt nok, at du ved, man siger det samme lige efter hinanden, altså to bars efter hinanden med det. Det er faktisk meget fedt. Ja, dope. Dope. Blad kan gå fylde op til du lidt i. Jeg føler at din vibe når vi zoner. Som om du stadig drømmer når du vågner. Men nu der er de følelser som sekunder. Altså, rigtig fedt. Jeg synes det er, men du ved, jeg har lyst til at sige alt nu, men jeg tænker, ja. Okay, har du noget du skal sige, fordi jeg har en masse jeg vil sige bagefter, men jeg ved ikke om du vil sige noget nu. Ja, altså, jo, altså, jeg vil bare lige hurtigt sige noget til det vers her. Det synes jeg i hvert fald klart er sådan det bedste ved sangen. Mm. Også selvom Tory Lanez er med på den, ja, ja. Så synes jeg det er det her der sådan, ja. Det var det fedeste. Ja. Så ja, fucking god sang. Ja. Nå, lad os høre den færdig. Sins, Black, Tory Lanez med den nye single Sov på dig. Hvad har du at sige til den? Ja, jeg kan rigtig godt lide, jeg kan faktisk godt lide Tory Lanez, når han har den der overdrevet autotune. Mm. Sådan, der er sådan tre sange, jeg synes det er rigtig godt på, og så er jeg faktisk normalt ikke så stor en fan af Tory Lanez, hvis jeg skal være helt ærlig. Mm. Det skulle med herovre på venstre siden. Men jeg kan faktisk, altså jeg kan faktisk godt lide den her. Jeg synes den er fin, og så synes jeg, at altså Black kommer nogle sjove bars, og ja. Sendes med noget autotune også, så det fungerer sgu fint. Ja, fedt. Jeg synes, at der er rigtig, rigtig mange ting, der fungerer i den her sang her. Jeg er sådan lidt i tvivl om det nogensinde kan blive et gigahit, når der er forskellige sprog på. Ja. Fordi jeg tror, at man udelukker nogen fra at nyde den, hvis det giver mening. Jeg forstår godt, hvad du mener. Men jeg synes, at det lyder rigtig, rigtig godt. Og så det, jeg vil sige før, du ved, er sådan, jeg var sådan helt, du ved, okay, jeg er nødt til at sige det nu, men jeg venter til bagefter. Jeg synes, at det her det er en sang, hvor det fungerer rigtig meget, at produceren har rigtig meget sovs på sangen. Ja. Du ved, der er gjort så meget ved alt, hvad der hedder vokal på den sang her, på en fed måde. Ja. Det lyder godt, det lyder crispy, og jeg kan rigtig godt lide de her små harmonier, sinds han lægger ind imellem Tory Lanez i omkvædet og sådan noget. Du ved, det fungerer rigtig godt. Og jeg synes, det fungerer rigtig godt, fordi det er netop at det her med, at vi har gang i to forskellige sprog, så at man kan fylde noget ud, hvor sproget bliver ligegyldigt, men hvor det er bare sådan noget, okay, man nyder bare viben, og så kan det være på koreansk, who gives a shit, altså, fordi det her, det lyder bare godt, du ved. Jeg kommer til at høre den her igen, jeg kan rigtig, rigtig godt lide den sang her. Mega fedt. Yes. Wow, jeg har ikke mere. Fordi jeg har sgu heller ikke mere. Sindssygt. Skriv lige, hvad synes I om den sang her? Skriv. Fra 1 til 10 nederne. Det var alt herfra. Bare der sådan 84, 97. Peace. Peace.